Hej der, jeg hedder Søren Sepper. Jeg sidder med en rigtig lækker guitar fra Live Guitars. Det er en model, der hedder C03RTE. TE står for Tommy Emmanuel. I ved ham, den australske superguitarist, som altså her i samarbejde med Live har fået lavet en guitar i hans eget, til hans egen hæder og ære. Han lever jo heldigvis stadig. Og vi skal lige have de nørdede detaljer, hvad den er lavet af. Sitka spruce her på toppen, og bagsiden og siden er Indian Rosewood. Halsen er lavet af mahogni, og gribebrættet er lavet af ibenholt. Så der er guf og sustain i sådan en guitar. Og så har I sikkert lagt mærke til allerede nu, at det er en 12-bonds, eller det er en 12-fretter, lidt kortere hals, hvor cutawayet er lavet selvfølgelig også ved det 12. bånd. Til gengæld har man trukket stolen en smule tilbage, så man stadig har den samme respons som en sur og power, kan man sige, i tonen. Ikke? Og der er virkelig guf i den her tone. Selvom det er en helt spritny guitar, der ikke har åbnet sig endnu, så synes jeg virkelig, at den lyder godt allerede. Den bliver bare bedre og bedre, sådan en, jo mere den bliver spillet til. Så det må nogen begynde på. Flux. Og jeg skal også lige sige, at den leveres ikke med pick-up som standard, men Lars Gren Musik kan sagtens være behjælpelig med at installere en pizzo pick-up i, eller Backs Element for eksempel, eller en kombination af en pizzo hernede og en kondensator måske ind i kassen, specielt hvis man skal efterligne Tommy Emmanuels egen lyd, hvor han jo virkelig bruger gitaren som tromme og drager fordel af den kasselyd først. Kom ned og tjek den her vidunderlige guitar, Tommy Emmanuel Live-gitaren, ned hos Lars Gren Musik, Køgevej 40 i Tostrup, eller tjek ind på hjemmesiden larsgrenmusik.dk.